Tanja, kan du lave en, hvor du kommer herned og lave en volte her foran mor? Ja. Ja. Jep, sådan. Det løber rundt her på løb. Så, Tanja, så tror jeg det er fint. Ja. Hvor flot. Vil du lige skride lige lidt længere frem, så han lige kan se den? Far og Marie og Karen og... Karen, Marie og Anders og Sten. Ja. Hej Bølle. Jeg sådan lige se, hvor stor han er. Hvor flot. Og vinker du så lige? Hej hej. Hej hej. Hej hej, Bobby. Du er så fin. Han var helt mærkelig stjerne. Ja, så skridt ham lidt rundt.